Jeg kører toget jo fint efter hinanden. Ja, damplokomotiv, det kører jo fint. Ja. Og kører fint over det hele. Her henover. Og så over skiftersporene. Så se lige, hvad der sker, når det her kommer bagefter. Der. Så kortslutter det der. Så prøver jeg at skubbe det her lidt frem. Så er det ud af kortslutningen. Det vil stadigvæk ikke køre. Hvad så nu? Så kører jeg videre. Og her kortslutter jeg igen, det er garanteret. Sådan. Det kunne jeg godt lide at vide, hvorfor. Det hedder i forhold til hjulsæt ikke sidder rigtigt. Det er galt. Det er ud over skinnerne.